so good. Jeg skal nok komme og redde dig. Pause. Nu lader det igen. Ej, bare pause. Så kom til skud. Shit. Er du også skal på YouTube? Ja, jeg skal nok gøre det. Men den er syg på. Jeg fik det. Fuck min. Stop den. Benjamin, stop. Pau, min. Der, Benjamin, Benjamin. Man er sød. Men skal vi ikke lige spørge de voksne først? Bare lige så vi er helt sikre. Bare prøv lige at stoppe. Så op igen. Ja, du er dygtig. Din den ligner sådan en bjørn, når den er. Min ikke komme op. Ej! Ej. Højst 10 minutter, husk det. Mm. For helvede da! Jeg smadrer lige at skubbe den væk. Rolig. Du skal bare sige, helt vildt. Hvorfor ser den der video? Vi lægger den på YouTube, hvis vi må. Hvordan der den bryder igennem, det er helt skægt. Prøv, kom op! Op! Ja, kom så. Du skal se min, du er den første, der turde. 18. Så har vi den ikke. Ej, for helvede, vi kan sgu ikke lade den være derinde. Op, kom så, Rocky, op. Ej, hallo, kan du ikke bare stoppe den nu? Jo.